Velkommen. Hej. Velkommen til. I stedet for at jeg laver en hej alle sammen og velkommen til intro, så kører vi bare direkte ud i det. I dag, der skal vi lave en video sammen, os to. Eller det er i teorien kun mig, der laver videoen, men du ser med derude, og det er jeg rigtig glad for. Jeg ved ikke, hvad den skal handle om endnu, det tager vi løbende. Fordi at jeg fik helt meget lyst til at lave en video, så er det cirka en lille uges tid siden, der er kommet noget op. Og så tænkte jeg, så tænder jeg på kameraet, og så ser vi, hvad det kan blive til. Jeg sidder, som I kan se, hen på mit kontor. Hvis jeg ser lidt træt ud, så er det fordi, at jeg kommer fra Jylland. Hvis jeg ser lidt træt ud, så er det fordi, at jeg stod op klokken 5 i morges for at nå at arbejde, inden jeg tog i skole. Jeg startede faktisk på en video i morges, men den droppede jeg igen, fordi at jeg var i samme situation, som jeg er nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave en video om. Jeg giver jer en opdatering, og det gør jeg, fordi at der kommer til at ske rigtig meget snart, forhåbentlig. Jeg er ved at starte en virksomhed med Jeppe, eller den er startet, kan man sige. Og forhåbentligvis så falder alt på plads, så vi snart kan lave en video sammen, Jeppe og jeg, hvor vi forklarer om denne her virksomhed, og hvad der skal ske, og hvorfor vi starter den, og hvad det kommer til at handle om. Jeg har i hvert fald de sidste par dage arbejdet lidt sammen med Jeppe herinde på kontoret. Det har gået skide godt. Vi har fået fikset en masse ting, som ligesom skal falde på plads, inden at vi ligesom går 100% i gang. Og så kan jeg også fortælle, at der sker forhåbentligvis rigtig meget snart for KiwiWare. I ved, mit tøjmærke, som der er et link til her nedenunder. Men det er altså det, der kommer... Men det er altså det, der kommer til at ske. Jeg får en masse nye varer på hylderne. Forhåbentligvis bliver det pisse fedt. Skriv her nedenunder, hvis I gerne vil se mig. Snak lidt om det, eller vise jer lidt om det, og... Ja, og fortælle jer om det. I hvert fald, så har jeg nogle af jer regnet ud, at jeg rigtig godt kan lide at snakke om min virksomhed. Det er ikke sidste gang, jeg gør det. Så det er fucking fedt, og det er klart, at man snakker om noget, der har relevans for ens liv. P.T. Men jeg tror sgu bare, at det her bliver til en opdateringsvideo egentlig. Hvad kan jeg ellers fortælle? Jeg kan fortælle, at jeg næsten til daglig sidder jeg inde på kontoret, hvor jeg arbejder med alle de beskæftigelser, jeg har gang i. Blandt andet tøjmarkedet, blandt andet det nye med Jeppe, YouTube og så videre. Så det er skide spændende. Det er det, jeg rigtig godt kan lide at lave. Så derfor tænker jeg, så adskiller vi tingene lidt for at skaffe et kontor. Og nu sidder jeg her. Det er pisse fedt, man. Jeg elsker det. Jeg kan være fuldstændig isoleret fra omverdenen, udover hvis jeg har rullet dem der op og kan se helt ud på vejen. Hvad er der sket i mit liv i dag? Spørger jeg jo så nok. Jeg har været i skole fra klokken 8 til klokken 12:15. Skide fin skoledag. Det er torsdag. Jeg ved ikke, om den er kommet ud af i morgen, eller hvornår den kommer ud. Men i hvert fald så... kommer den jo nok bare ud, når den er klar til at blive kommet ud, kan man sige. Jamen Frederik, har du ligesom alle de der andre tøjbutikker også noget, der hedder januarudsalg? Spørger vi så nok. Så kan jeg jo passende lige fortælle, at det faktisk er muligt at spare 20% inde på kiwiware.dk med rabatkoden januar. Og det er altså resten af januar måned, man kan det. De her huer, det er jo stadig lidt koldt udenfor, de her huer koster 149 kr. Og med 20% af, så bliver det jo ikke så dyrt, kan man sige. Det kunne I benytte jer af, hvis I skal have noget nyt tøj, og I er interesseret i at prøve noget andet end. For eksempel, nu kan jeg ikke komme på nogle tøjmærker. Jeg har lige fået sådan en kæmpe, kæmpe fladskærms-tv deroppe. Det var mine forældres gamle. Det skulle de ikke bruge mere. Så den har jeg tilkoblet til min computer dernede. Og så er det fucking grineren. Jeg har planer om snart at lave et eller andet form for spørgsmålsbesvarelse video, hvor I kan få svaret på en masse livsundrende spørgsmål, som I har omkring mig, hvis I har det. Så i hvert fald skriv en masse spørgsmål hernede, hvis at I vil være interesseret i at vide lidt mere om mig. Og hvis I ikke vil det, så fair nok. Det kan jeg egentlig godt forstå. Men i hvert fald, alle sammen, følg mig på Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat og YouTube. Giv videoen en like, hvis du godt kunne lide den. Den blev meget informationsrig, men sådan er det. Vi ses i næste video. Hej hej.